Det er meget ung, er de? Ung? Jeg bliver 21 i næste måned. Jeg tror, de hører til den type, der tænker dybt. Det gør jeg også. Jeg føler, det er min pligt. At de måske ikke bange for at dø, inden de har levet. Jo. Det er tit tænkt på, hvor de dog udtrykker dem beundringsværdigt. Klart. Hvad ønsker de dem til deres fødselsdag? Jeg har kun et ønske. Et eneste stort ønske. Nå, hvad er det? At få lov til at udrette noget. Og gøre noget positivt for et andet menneske. Vil de redde mig? Redde dem? Fra hvad? Fra mig selv. Vil de give mig troen tilbage? Troen på livet, på menneskene, på kærlighed. Tror de, jeg kan det? De er den eneste, der kan. Kan vi danse? Skål. Hvad? Nej, ved du nu hvad, William? De ser ud, som om de har tabt den store gevinst i lotteriet. Det er jeg også bange for, jeg har. Larsen, nu er de igen slået forkert på kasseapparatet. Jeg kan ikke. Ikke når du siger... Larsen! Jeg kan ikke, når de siger Larsen. Og de. Brudeparret har ringet efter morgenkaffe. Værsgo. Oh. Jeg kom ind. Morgen. Morgen. Ja, I kan godt sætte banken der.